og velkommen til episode 6. Det er episode 6 eller hvad? Ja. Næste er kul. Hallo? Fordi Hvad så, jeg ved, ja? hvor hvad? Det er nu fakler. Nej, jeg kan ikke have fjerne. Nå, det var ikke fjerne. Eller fordi jeg ved, hvor hvad er henne. Bål! Hallo, kom her. Det var det, der lavede sådan med æderkommende, det var så, eller alle monster, det var Sejt skin, var. Og jeg Og jeg er bare Luigi. så jeg er lige så rød Mario. Ja. Pink Mario. Nu har jeg fakler. Hold da fast, der er ved. Hvad så, jeg? Har vi brug for noget kul? Eller meget kul? Og yes, der er en ny mine. Jeg har fundet en ny mine. Skelet. Zombie, hjælp mig. Ej, hallo. Jeg brugte min stenhakke op, og der er stadigvæk mere jern. Og jeg lavede bare en ny pickaxe. Skal jeg lave en jernpickaxe? Nu selv om Skal jeg ikke det? Jeg laver ikke en jernpickaxe. jeg har fundet en ny mine. Der går jeg lige ned og udforsker. Har du nogen fakler? Ej, hallo. Vi skal gå sammen. Bliv væk fra mig. Det kan være en, der skal på vejen. Skal du godt lige komme tilbage? Vent lige. Jeg har næsten... Jeg har lige... Wow, 12 jern. Bare på et sted. Så er det 12 jern. Meget. Vi skal have en masse jern. Det er godt. Så jeg tror godt, jeg ved, hvor det er. Skal jeg tage en lille på hovedet? Nej. Og yes, jern. Hvad er det der? Til mor. Nå, nu er jeg helt tilbage. Jeg går lige op en ting. Har vi meget brug for kul? Vi skal have masser af fakler. Jeg nok synes, jeg kommer med lidt meget kul. Og diamond 5 ben. Skal den til diamant? Jeg får 5 ben. 5 ben. Nej. Det var bare nogen, der skrev. Nogle gange så havde jeg haft kul, fordi der er så meget. Kommer jeg ud? Ja, det havde jeg også nogle gange. Det er her. Hey, der er du. Så der. Hvordan er den lige kommet helt sådan ud? Skal jeg bare tage alt det kul, jeg kan se? Ej, han er med 5 så meget. Det er jo godt nok ret i. Ja, jeg har fundet mega meget. Det har jeg ikke. Wow, der er meget jern her. Hvor meget jern har du? Det er der! Du dør. Hvad er det? Jeg dør. Du er heldig. Nej. Var det lava? Nej.
Der kom et skelet, så sagde jeg tror det lignede, at der var et skelet. Kom der bare. Ej, der er 2 zombier. Voldsomt. Og det er dernede, hvor du er. Over den der bane. En creeper! Jeg har 64,6 kun. Ikke spring. Jeg glemte lige creeperen, de skulle springe i serveren. Det var heldigt. Dernede, hvor du er. Og der er du. Du er altså ikke sådan, ja. Nej, der var lige noget jern i starten. Godt nok meget kuldet den her mine. Han finder det hele tiden. Ej, jeg har lige præcis ikke nok træ til at lave en pickaxe. Kommer du ikke ned til mig? Nej, jern. Jeg har lagt alt op i ovnen. Kommer du ikke ned til mig? Okay. Jeg har fundet mega meget mange ting. Men Jeg giver du godt så Ej. meget mig, fordi jeg... der er en masse zombier. Jo, jeg kommer nu. Okay, har du noget træ, Thomas? Ej, det er lige her. Godt. Har du noget træ, Thomas? Nej. Det lå jeg over ved kisten. Ej, Hvad vil du da have? yes. Ej, jeg dør. Nej. Tag mine ting. Skal jeg tage dine ting? Nej, Kommer jeg nej. op? Ja, det kommer til at tage nogle ting. Men jeg ved godt, hvad der er mit. Det eneste, jeg havde på, det var 6 fakler. Det var godt, vi satte Okay. hul. Wow, du har meget kul. Ikke? Jeg tager altså dine ting. Ja. Jeg ved, jeg har 26 fakler. Nej, jeg mangler mad. Grønfisk. Jeg lægger helt vildt meget på grund af det XP. Jeg hader Jeg har taget den. XP. Det var det. Det var ikke noget af. Så. Faktisk. Så. Jeg vil være død for længst, hvis jeg fik en til springe. Skriver du ikke lige home? Hvad? Jeg tror ikke, jeg har sat det nu. Prøv at skrive home. Nej, det kan være, jeg kommer over til det gamle hus, jeg ved ikke, hvad jeg er. Nu kommer jeg op. Prøv at skrive set home. Yes. Jeg lige alle ting. Hvorfor giver du mig alle tingene? Nå, er det Vil du mine? ikke have dine ting tilbage? Jo, jeg skal også have mit kul. Men jeg skal lige dele bakkerne op, fordi jeg skulle have den bakker, som jeg havde. Jeg havde mere kul. Ja, jeg har ikke smidt det endnu, vel? Så har en chance til at smide det. Var det egentlig ikke alt? Nej, jeg havde også cobblestone. Og jern. Ja. Jeg havde 16 jern. Okay. Det kan jeg i hvert fald huske, jeg havde. Okay, jeg fik bare 14. Det var 5. Ja, nu har jeg det med så. Hvor er den ovn? Hvor er ovnen med? Ja, det er min chest, den der. Det er din. Hallo. Vi deler også ting i det. Ja. Okay. Ej, jeg har... Jeg har masser af jern i ovnen. Så det er lige noget kød i min ovn. Ja. Det er vent. Nom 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 Jeg nom skal nom lige have lidt træ. Sukkerkage. Og det var så et spørgsmål, man kunne kaste med det der sukker.
Det kunne også være sejt, hvis man kunne spise det. Det vil være så. Det var grineren. Så kunne man Og man også... kunne få et eller andet ud af det, man kunne spise. Jeg varmer lige noget jern. Jeg læser altså lige en bog. Jeg skal lige læse en bog. Skal du godt det? Nej. Læser en bog, så bliver du klog. Jeg har en bog her. Ikke en bog. Jeg skal sidde i sengen og læse det. Nice, det er sjovt med bog. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ej, jeg må stå. Vil du godt lige give mig noget? Nej, jeg har det ikke. Nej, det har jeg ikke. Hvad skal du bruge? Eller har du 7 stykker træ? Vi skal lige lave dobbeltspise. Jeg har en. Eller vi Ej, jeg kom til at... Altså, vi deler en ting, skal jeg ikke så bare lægge alt mit jern i dit? Jo. Hvad? Jo. Hvor er vi 37? Eller hvad? Det er kun lavet. Jeg lavede... Har du en jernpickaxe? Jeg spillede lidt over et kvarter. Har du en jernpickaxe? Nej. Okay, så laver jeg lige en til dig. Ned og finde diamant. Ja. Men jeg har en god måde, vi laver mine på. Det er en god måde. Skal vi ikke gøre det? Let's go. Eller skal vi lave der til mine? Jeg kender en mega god måde. Hvordan? Ej, vi skal altså ned og udforske minen. Okay. Tager du ikke lige noget... Tager du ikke lige... Hakker du ikke lige noget træ imens? Har du lige noget træ? Jeg er lige bag dig. Ja, okay. Var det ikke heroppe et eller andet sted? Deroppe har vi ikke været. Det kan være. Nej. Jeg tager bare en hacker med. Der var ikke meget. Nej, det var det. Skelet. Vi går imod skelettet. Ja. Hvor er jeg? Der. Hallo. Jeg kender så... Der er et sted, hvor vi skal hen. Kom. Okay. Pas på. Hvad er der? Hvad er der? Ah! Og jeg er lige ved at slå. Jeg er lige ved at slå Enderman. Haha. Ej. Ej. Okay, vi dræber den. Hallo, der er jern her. Tag det. Ej, hvor er du henne? Jeg er her. Ej, der er meget lava. Hvor er du henne? Her. Der. Jern. Jeg har bare en bog med. Ej, jeg ved ikke, om jeg skal sætte derhenne. Ej, jeg har virkelig meget brug for noget mad, og jeg har det noget med.